Ja, hallo, det er mig. Hvordan går det? Det siger de ikke. Stadigvæk? Jamen, det er jo pragtfuldt. Nej, nej, selvfølgelig. For dem er det jo sørgeligt, men hvad skal jeg? Bringe hende tilbage? Normal! Kære doktor, det gælder liv og død. De må hjælpe mig. Ja, de må jo være gal, man aldrig i livet. Det er jo alle tiders allerstørste, allervidunderligste. Aldrig! Sidste cigaret, little smoke in the dark, før vi skilles, du og jeg. Oh, I love you, my dear. Røgen fra min cigaret skal sødt forelske, friste og følge dig. Hvert ord jeg har visket, hvert smil du fik, du med som minde om den nat, der gik. Du er hjælpeløs fortabt, helpless and lost. Du kan ikke slippe fri, never again. Røgen fra min cigaret, den har jeg lagt mit bankende hjerte i. Og at du nu er min fange, gør afskedstimen lidt, ligesom røgen fra nattens sidste cigaret. Nattens sidste cigaret, my wonderful guy, som kysset på min mund, that kiss you know. Løftet om det følger med dig hjemme i den gryende morgenstund. Jeg er ved din side, hvor du går hen. Du skal drømme om mig, til vi ses igen. I'm a spider in my web, hungry and bad, then look after me tonight. Darling, take care, I'll embrace you and I'll kiss you, bite you in a bloody and lovely fight. Det nytter ikke at flygte, jeg har dig i mit net og i røg. Nattens sidste cigaret.